ind i 1. Rundt til venstre hele vejen ind i 2'eren. Sådan ind, venstre ind i 2'eren. Så til højre rundt om i 3'eren. Efterfølger lige ud ind i 4'eren. Lige ud ind i 4'eren. Og der er lidt snævert her. Der skal du lige ud ind i 2'eren. En lille smule til højre. Så til venstre igen ind i 2'eren. Så skal du ned i 5'eren nu. Hele vejen ned i 5'eren. 5'eren kommer på venstre side. 5'eren kommer på venstre side. Efter 5'eren skal du til højre ned i 6'eren. Skal du til højre ned i 6'eren. Så til venstre nu. Sådan. Så er det 7'eren, og det er valgfri slalom. Så er det til 8'eren, det er på venstre side, det er på venstre side. Så, for helvede. For helvede. Det er godt nok, vi skal bare videre. Så skal vi ind i 1'eren, og det er første gang. Vi skal til højre ind i 1'eren, og det er første gang. Det er lige her. Så skal vi ind i 2'eren. Vi kommer til venstre med det samme. Så skal vi til højre 3'eren. Så skal vi lige ud i 4'eren. Efter 4'eren skal vi til højre ind i 2'eren. Til højre. Vi siger til venstre igen. Til venstre ind mod 5'eren. Lige ud. Og vi holder til venstre. Til venstre. Så skal vi holde til højre. Vi drejer til højre mod 6'eren. Til venstre mod valgfri slalom. Så skal vi ind i 8'eren. Vi skal til venstre, der er mig i snæveren. Til venstre. Så skal vi ind i 1'eren igen. Og det er den første. Til højre her. Vi skal til venstre ind i 2'eren. Venstre ind i 2'eren. Højre ind i 3'eren. Skal vi lige ud ind i 4'eren. Der er snæveren. Skal vi til højre ind i 2'eren. Til højre og til venstre ind i 2'eren. Skal vi til venstre hele vejen ned i 5. Kommer på venstre side. 5 kommer på venstre side. Skal vi til højre ind i 6'eren. Til venstre ind i 7, valgfri slalom. Valgfri slalom. Så kommer 8'eren, det snæver til venstre. Snæver til venstre. Så mangler vi 1, 2 og mål. 1'eren, det er? 1'eren er den første. 1'eren er den første her. Velvigtig Kejleren her, ja. Kommer 2'eren til venstre. Til venstre, ja. Til venstre. Så skal du i mål på venstre side. Målet kommer på venstre side, det der. Og op til. Sådan.